Hey YouTube, og i dag vil jeg vise jer rundt på Doggicraft. Hvad man kan tænke og sige, den er galt. Her er alle warpsene og nybyggere Kina og alle de andre. Og herover er alle reglerne på engelsk. Og sådan der. Alle reglerne på der er det på engelsk. Og her alle de ranks man kan få. Først der med menu, så student, borgmester kan man blive. Borgmester kan man blive, hvis man har lavet hvad hedder nu? 20 huse og en shop. Arkitekt, der skal du bygge noget awesome, altså noget virkelig sejt. Og politi, der skal du tage police-eksamen. Og king og queen, der skal du tage en vote. Ja. Og wizard, der skal du også. Og præst, der vælger din gud, altså God, og så jeg er med en gud, som hedder Nasu, og jeg er så blevet præst, fordi at min gud godt kunne lide mig. Og astronaut, det bliver man, når man har taget astronauteksamen. Og rockstar, de har ikke rigtig fået lavet rockstar endnu, så det kan man ikke rigtig blive. Og der kan man woke day, woke Christian, det er woke Christian, og så kan du skrive for eksempel så er der en, der har voted for Queen, hende der Josefine, og woke Christian, og så kan du skrive woke Christian er Boble sej eller sådan noget. Og så kan du også stemme, om det skal være sol eller om det skal regne, så vote sun, og stemme om at blive konge, vote navn king. Og nu vil de gerne sådan der. Og resten finder I ud af, når I kommer den. Skal vi lige herhen. Og dygtige bygger søges til en ny verden. Og så bestemt gør du det godt, er der en chance for at blive attacked. Og herinde er kreativ verden, undskyld. Så kan du gå ind. Nu gør der en. Jeg lægger. Sådan der. Så er det flat world. Helt flat. Og så kan man, er man i kreativ. Går vi lige tilbage. Og herover er black world. Hvis du går derind, så er det PP. Der er no help bearing this point. Og så er der ingen admin kan hjælpe dig derinde. Og ja. Og så må man også grief hinanden og sådan noget derinde. Nå, men her skal vi videre så. Ja. Skal vi lige se der. Take your exams her. Doggicraft School of Ranks. Tag din eksamen her. Og herover der tager man eksamen. Det er den allerførste eksamen du skal tage, for at du kan komme videre og bygge og alt sådan noget der. Først starter du med noob selvfølgelig, og så kan du tage sætte til en eksamen, og så og nu gider vi ikke se på det der med tak. Og heroppe, det ved jeg ikke rigtig hvad er, men jeg tror det er et lille barsted eller et eller andet, hvor du kan. De har nok skrevet astronaut, men det er faktisk wizard eksamen. Og wizard og rockstar eksamen, der skulle rigtig stå astronaut og rockstar eksamen. Men det der skal du huske. Og politieksamen, herinde bliver du police. Altså politi og det der.
Kom lige her. Dammit. Må jeg råbe på gangene? Martin, gå væk med dig, Martin. Gå væk. Jeg gider ikke have dig. Her er Rockstar-eksamen. Og lige herinde. Som I kan se, er den nok ikke blevet lavet helt endnu. Men det er da blevet indrettet efter der, så det er jo godt nok. Og her tager man astronaut. Se. Jupiter. Med Venus. Jorden. Jeg troede jorden den var grøn og blå. Men okay. Jasval. Og så er der også de her warps. Så kommer du til police. Så her kan du også tage police-eksamen. Der, hvis du højreklikker. Ved NASA der er der en lille fail. Ja, alt det her er blevet fjernet på grund af den nye opdatering. Og så kan man heller ikke bruge det her ord mere, så det virker ikke. Ja, det var ret noget. Er der mere vi kan tage? Jo. Og Hogwarts. Det er Wizardskolen. I stedet for Hogwarts, så er det Hogwarts. Ja, så har de vist lavet den her igen. Den var der ikke før. Så har de lavet den igen. Der kan du tage Wizard-eksamen. Ja. Er der flere warps? Jo. Farmer. Her kan du tage farmer-eksamen. Som du kan se, har det rigtig meget med farming at gøre, det her. Så tror jeg også, der er... Jo, der er jobs. Så kan du blive break, place, kill, fish, craft, smell, breathe og enchanting. Det kan du blive. Og hvis du ikke gider til at skrive det, warp farmer, så kan du bare gå herhen. Ja. Nederen. Håber vi, der kommer nogle klamme små dyr. Hvad skal jeg? Lagging. Her kan du også tage farmer-eksamen. Og det er Jakob. Vi skal se på ham. Vi har ham lige hvor vi vil have ham. Look at that face. Som før hvis I ikke har set min anden video om den første video der jeg har lavet om denne server, så skal du vist se den først. Men oh shit, en hund. Nederen. Det var heldigt. Det kunne have været forventet til hundemad eller sådan noget. Den kommer. Den har mit smør. Du er din klamme hund. Giv mig mit smør. Giv mig klamme hund. Giv mig mit smør. Diana Pedersen, jeg kommer og tager dig. Jeg vil være i din drøm. Og din mareridt. Mest din mareridt. Ja. Nej. Hvis I ikke vidste det, så kan man ikke dræbe hinanden kun i man kan kun dræbe hinanden i Blackworld og i Nether. Og det vil jeg tro. Der har jeg ikke været endnu, så
ved det ikke rigtigt. Men tak for denne gang. Vi ses YouTube. And that was my freaking problem. Ja, sådan. Ses YouTube.